Og det var så meningen, at de piller, det stod der i hvert fald i kuponhæftet, at hvis man spiste dem, så ville alt fedt, det ville bare ryge igennem kroppen. Så kunne man spise lige, hvad man ville, fordi alt fedt, det ville bare ryge igennem. Og vi sad, vi kunne så godt lide at spise otellolagkager og sådan noget. Vil du gerne tjene 1 million på 7 dage, eller tabe dig 20 kilo på 2 uger? Så er der gode råd fra et par madammer, der har prøvet mange forskellige quick fixes, og ikke nødvendigvis har haft super meget held med det. Men hvorfor er det, vi hopper på de gode tilbud gang på gang? Det taler vi om i Prøv lige at høre her i dag. Og vi, det er Karen Marie Lillelund, foredragsholder og humorekspert, og så mig, journalist Mette Oscar. Velkommen til. Goddag og velkommen til endnu et vidunderligt afsnit af vores fantastiske podcast her. Prøv lige at høre her. I dag er vi jo lidt på det, der hedder remote recording. Ja. Fordi jeg er på landevejen, så det er meget spændende. Men jeg tror faktisk, at vi har fundet en model, og jeg sidder her på et hotelværelse iført alt muligt teknik. Så jeg tænker, at hvis nu pludselig der kommer en eller anden, der vil gøre rent på mit værelse, så vil jeg sige, gå ud, jeg er meget vigtig, meget, meget vigtig. Altså, dengang du sagde, iført alt muligt, så tænkte jeg, hvad siger hun nu? Men det var bare teknik. Det var bare teknik. Ja, ja, ja. Bare teknik. Nå. Men vi satser på, at det her, det bliver vidunderligt, og også udholdeligt at høre på. Og hvad, yes. Mette, hvad har du oplevet? Jeg har jo oplevet det, altså, jeg har jo haft et stort cykeldrama, fordi at jeg har besluttet mig for, at jeg skal have en elcykel. Og den har jeg købt. Og så fandt jeg ud af, at man kan faktisk ikke, fordi jeg er jo meget lang pige. Og jeg vil gerne have en stor cykel. Og så fandt jeg ud af, at Batabus, som laver cykler i Danmark, sælger dem i en større stelnummer nede i Holland, og de er også billigere. Så det vil sige, man kan ikke få en stor cykel i Danmark. Det gider de ikke at bestille. Vi er jo også nogle små nogen her. Nej, vi er også små. Men hvis man så lige kigger til Holland, så kan man få en kæmpe cykel. Og det har jeg bestilt dernede fra. Og det er faktisk også billigere at få den hjem fra Holland. Men. Okay. Ja, så det. Og det skal jeg jo også lige, fordi at jeg ved, at du også leder efter en stor cykel. Så her tip er jeg med at give videre. og så ankommer den selvfølgelig på den. Inden for den halve time på en hel dag, hvor jeg har siddet hjemme og ventet i går, hvor jeg så ikke er hjemme, og hvor der ikke er nogen hjemme. Så der kommer cyklen så, og min underbo må ligesom tage imod det her monstrum af en cykel. Og så havde jeg mindste gør underboen det. Ja, det var meget dejligt. Og så er det så meningen, at Jørgen, som du jo kender, som er din assistentsmand, så han kan bruges til mange ting, han havde lovet at komme og hjælpe cyklen, men han har desværre fået ondt i ryggen. Så nu har jeg en cykel, som ikke kan samles, og det er synd for Jørgen. Og så håber jeg, at jeg på en eller anden måde får den her cykel samlet i løbet af. Ja, er det synd for Jørgen? Nå, det er jo den ene ulykke efter den anden, fordi jeg har siddet fast. Nej! Jo, jeg har siddet fast med min bil. Nej, altså jeg sad ikke rigtig fast, vel? Men jeg blev taget til fange, og det slog mig bare, jeg tænkte. To ting, tænkte jeg. Det ene er, det får man af at være for nysgerrig. Man skal lade være med det. Og det andet er så, at så var jeg så typisk i sådan en pinlig situation, hvor jeg tænker, det håber jeg ikke nogen af dem, jeg skal holde fordrag for, de har set. Fordi så kan jeg ikke fortælle dem, at jeg er en motorbølle, fordi så tænker jeg, det er du jo ikke. Du er jo en idiotisk farmor, der sidder fast med din bil. Nå, men det var fordi, jeg skulle finde et sted at parkere i går, da jeg var ude og sige noget til nogen. Og så var der ikke rigtig nogen parkeringspladser, der var simpelthen så mange mennesker. Og så kørte jeg rundt om bygningen, hvor der egentlig stod, at det her var kun til personale. Jeg tænkte, nej, jeg er også en slags personale, du ved. Typisk mig, der bare i stedet for at tænke, så må du følge reglerne og parkere et andet sted, Karen Marie. Det gør jeg ikke. Nej, jeg tænker, så sagde vi, at jeg var lidt personale. Så kører jeg ind, og så bliver det bare smallere og smallere og smallere, jo længere jeg kører ind. Og jeg bliver bare ved med at køre, fordi jeg er idiot. Og til sidst, så ender jeg jo nede for enden af en lang, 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 lang en, hvor de andre, og det vil jeg så bare sige, de andre, som er trænet i det, de er jo så parkeret på siden. Jeg kan ikke vende min bil, jeg kan ingen steder komme, og der er på sådan en kæmpe ståltrappe ved siden af.
Og der har jeg nu sat snuden af min bil ind. Så jeg må bakke. Jeg er elendig til at bakke. Jeg må bakke, jeg ved ikke hvor mange hundrede meter, på den langsomste måde i verden. Og der står folk og kigger ud af vinduerne og ser på den her åndssvage bil. Og det eneste jeg tænker, det er bare det ikke dem, jeg skal holde foredrag for nu mister jeg al min troværdighed. Så jeg så sådan lidt prøvende på dem, da jeg kom ind, sådan hej hej, og så tænkte jeg, de har i hvert fald ikke set, at det var mig, der sad i bilen, så måske har de kun set min bil. Men, så fortalte jeg, så var jeg ærlig nok og fortalte dem om det, og så grinede de, for så var der nogen af dem, der havde set det. Ah, hvor godt. Ja, så det er det. Men jeg er meget glad for, at du kom ud, så vi i trods alt kan have den her samtale, selvom det er på remote, og du sidder i Det er hjem. Rigtigt. Ja. Det er nemlig det. Det er nemlig fantastisk. Det. Fantastisk. Ja. Nå, jamen, så skal vi jo videre. Det skal vi. Nå, Mette, du har taget et emne med. Oh yes, det har jeg da. Det er jo mit job. Det er jo det, jeg skal. Yeah. Det er det meget vigtige job, du skal tage emne med. Ja, ja. Og nogle gange er det jo virkelig svært at finde på, men jeg synes faktisk, jeg har et godt emne med i dag. Ja, godt. Ja, ja. Jeg har i hvert fald en tendens til nogle gange, og det tænker jeg også, der er andre, der har, ellers så vil der jo ikke være en industri ud af det, det her med at hoppe på quick fixes. Altså, det her med, at man skal have en hurtig løsning på de problemer, man nogle gange har. Altså det her med, at så skal man tabe sig 20 kilo på 2 uger, eller blive millionær på en uge, eller komme i form på 2 dage, blive klar til maraton. Og så tænker jeg, hvordan kan det egentlig være, at vi falder i de fælder? Altså hvordan kan det være, at vi tænker, det jeg tror sgu lige at hoppe over, hvor gad er lavest i dag igen. Fordi at man ved det jo godt, at det ikke virker. Ja, fordi jeg kan fortælle om en oplevelse, jeg havde, hvor at jeg tænkte, at nu vil jeg, jeg fik sådan nogle reklamer op på min Facebook om, at nu skulle man tage sin virksomhed seriøst, og det vil jeg jo rigtig gerne. Selvfølgelig. Og jeg vil også gerne, og så kunne man virkelig tjene 1 million på en uge, og det tænkte jeg, at det var virkelig smart. Altså, det kunne virkelig være dejligt. Det gad jeg godt. Og så meldte jeg mig til det der kursus. Det var gratis kursus, så det kunne jeg godt lide. Ikke? Og det var egentlig okay. Altså, hun var virkelig interessant at høre på, hende der snakkede. Men så viser det sig jo, og det ved man jo godt, når man går ind og får noget gratis, så ved man jo også godt, at lige pludselig så skal der penge på bordet, hvis man skal videre. Hun tilbød så, at man så i løbet af sådan et år, så kunne man få sådan et helt års coachingforløb af hende, hvor man så virkelig ville tage sin virksomhed seriøst. Og det var altså virkelig kun for dem, der tog deres virksomhed seriøst. Det kostede normalt 500.000 kroner. Ja, 500.000 gammeri. Men nu, og kun i dag, hvis man slog til i dag, så kunne man få det for 125.000. Og ved du hvad? Ej, så var det lige, jeg meldte mig ud af en gruppe igen. Ja, jeg synes også, det var billigt. Jamen, så og så er det, og så bliver man, jamen det er jo det, men prøv lige at tænke, hvis hun bare får solgt 1 eller 2. Jamen tænk, hvis hun får solgt 1 eller 2, det er jo rigtigt. Hvis hun får solgt 2, så har hun jo nærmest en, så har hun jo i hvert fald begyndelsen på en årsindkomst. Ja, præcis. Så det er da meget smart. Men altså, det blev så ikke mig, jeg blev ikke en kunde. Nej. Men det fik mig til at tænke på det der. Hvad er det, der gør, at vi på en eller anden måde, altså man spilder jo lidt sin tid på det der, og så får man også lidt skyld og skam, fordi, jamen når jeg nu ikke vil bruge de penge, så tager jeg jo ikke min virksomhed seriøst. Ja, men det er jo også, fordi altså, hun er genial til at sætte det der op, for det tænker jeg også at bruge det udtryk, der hedder kun for dem, der vil tage deres virksomhed seriøst. Fordi man kunne jo også, og det tror jeg egentlig, uden at jeg nu skal påstå, at jeg ved alt, hvad Lars Larsen har tænkt, men alligevel, jeg tror, at sådan en gammel købmand som Lars Larsen, han ville sige, at det er modsat. Han ville sige, at det er ikke at tage din virksomhed seriøst, at du sidder og tænker, at jeg skal være på kursus. Det, altså, han har jo arbejdet, og det var sådan, det var. Ja. Han er jo en af dem, der bare arbejdede fra begyndelsen og arbejdede solen sort. Ja. Altså, så jeg tror jo, altså, men på en eller anden måde, så får hun jo solgt dig den idé, der hedder, at hvis du
tager din virksomhed seriøst, så skal du betale 125.000, og hvis ikke du gør det, så er du ikke seriøs omkring din virksomhed. Nej, altså, altså det er jo den sandhed, hun får solgt dig, det er jo genialt på en anden facon. Ja, nej, det meget, går du ikke. Så, så det, og sådan noget har der jo været mange af, altså ikke lige, at jeg skulle betale 125.000. Men de der kritikses, dem har vi mange af, ikke? Ja. Altså, for jeg kan da huske dem helt, for jeg var... Ja. Jo, jeg kan da huske helt, for jeg var ung og teenager. Altså, det, jeg tror også, jeg fortæller om det i et af mine foredrag, at jeg er jo så gammel, så vi havde ikke internet, men vi havde så til gengæld noget, der hed kuponhæfter. Så det der, der popper op nu hele tiden fra Wish og andre steder, som er sådan noget kinesisk lort, for nu at sige det, og som koster en femmer, og så kommer det, og så er det også kun en femmer hver. Det fik man i kuponhæfter i stedet for. Det var sådan noget husstandsomdelt noget, med nogle glittede sider, og så kunne man så sidde og bladre, og det var fyldt med, kom af med dine knyster på fødderne, med det her lille trick, få videre tænder, med det her lille trick, bliv tyndere på 2 dage, med det her lille trick, slip af med dine rynker på det her lille trick. Altså alt, hvad der måtte være af ting, vi tænker, ikke også blive rig på 5 minutter med det her lille trick. Altså alt sådan noget der. Yeah. Nå. Yeah. Og der købte jeg har købt flere ting, men da jeg var teenager, der købte jeg sammen med en veninde noget, der hed fedtpiller. Og fedtpiller, det var sådan nogle kæmpe store piller. Altså jeg siger til dig, de var på størrelse med en, hvad skal vi nu, de var ret store. Altså, det var ikke sådan en vitaminpillestørrelse. Jeg tror godt, jeg kan huske dem. Jeg tror også, jeg har været på fedtpiller. Ja, de var i virkeligheden på størrelse med sådan et batteri. Altså, et lille batteri. Nærmest. Så store var de. Og så kom de, og det var så meningen, at de piller, det stod der i hvert fald i kuponhæftet, at hvis man spiste dem, så ville alt fedt, det ville bare ryge igennem kroppen. Så kunne man spise lige, hvad man ville, fordi alt fedt, det ville bare ryge igennem. Og vi kunne så godt lide at spise otellolagkager og sådan noget. Og så kan jeg simpelthen huske, jeg har billedet af os, at vi sad der og spiste sådan en otellolagkage med de der fedtpiller, og så på hinanden betydningsfuldt og sagde, ej, jeg kan også godt mærke, det løber lige igennem nu. Det løber bare igennem, nu løber det bare igennem. Det kan man, synes jeg næsten, man kan mærke. Det gjorde det så helt åbenlyst, ikke? Kan man se. Men, men ikke desto mindre, så troede vi på det. Og jeg har faktisk tit, ligesom du, undrer mig over, at tænke, hvorfor er det, at vi... Jeg har egentlig tit, jeg selvfølgelig har meget forbundet det med det der med vægttab, at man altid kan narres til, at de siger, at det tager 2 minutter, og du skal ingenting gøre. Og det er jo, fordi man håber, at det er rigtigt. Ja. Det er, fordi man ikke orker at tage den lange proces, som den uddannede del af hjernen godt forstår. Den uddannede del af hjernen ved godt, du kan ikke tjene. Altså, du bliver ikke rigere af at tage på et kursus med en dame, der gerne vil have 125.000 for at fortælle dig, hvordan du bliver rig. Det bliver du simpelthen ikke. Nej. Den uddannede del af hjernen ved også godt, at sådan en som Tony Robbins, han, så hvis folk ved, hvem han er, han er sådan en motivational, you can do it type, og har været med i gamet i mange, mange år. Og han har en hel forretning jo, der er bygget op på den der amerikanske måde, hvor du først hører ham sige noget, først betaler du for at komme med på noget, det er ikke helt så dyrt som alt muligt andet. Så når du har været på det, og han har fortalt dig, you can do it, og jeg kan hjælpe dig, og du kan få verdensfred og sådan noget, så fortæller han dig bagefter, at så skal du få øvrigt med på hans executive et eller andet, eller faktisk som hende der. Hvis du virkelig tager dit liv seriøst, så skal du gøre sådan her. Ikke? Og det er jo bare bygget op på den måde, og sådan er det hele bygget op. Og det får i øvrigt også mennesker til at stille nogle helt urimeligt, altså urimeligt urealistiske mål. Jeg sad, kan jeg huske, jeg var på sådan et Tony Robbins en gang i mit liv, og jeg var skræmt for videre sandt. Jeg synes, det var vildt skræmmende med så mange mennesker, der bare overlevede deres liv i hans hænder. Det synes jeg simpelthen var vemmeligt at være med til. Men folk er meget glade anyways, for ham. Ja. Jamen folk er enormt glade for ham, og det må de også godt være, og sådan noget. Altså jeg blev skræmt af det, jeg synes, det var vemmeligt. Fordi jeg kan også huske, at jeg tænkte den der energi, men det er en helt anden historie, men jeg tænkte... Jeg stod i det der, hvor folk bare stod og rakte armen op i luften, så knyttede næver op imod ham og sagde, you are the leader. Der er jeg bare nødt til at sige, det minder mig simpelthen om noget diktator, noget jeg ikke kunne tænke mig at være en del af. Ja. Så det er bare det. Men det gjorde ikke andre mennesker bange. Det gjorde mig bange, så jeg tog bare hjem og købte ikke hans executive. Men det vil sige, det var, at jeg sad ved siden af en mand på det der event for 1 milliard år siden, og der skulle man så sætte sig et mål og sige, hvad ønsker du dig?
Og han var fra Viborg, og han var uddannet på noget købmandsskole eller et eller andet, fandt jeg ud af. Og ved du, hvad hans ønske var, hans mål? Det var world peace. Verdensfred, det ville han gerne. Han ville gerne have været fred i verden. Og jeg skulle koncentrere mig for ikke at komme til at grine, men jeg skulle jo også se på det her menneske, og jeg tænkte, altså kan du, var det ikke, måske kunne du sætte dig et mål, der var lidt, altså mere konkret og lidt mere opnåeligt. Verdensfred alligevel. Men altså, ja. Og det er bare det, jeg mener, at de der kurser, de får os til at sætte sådan nogle mål også. Altså, ja, det gør de. Jeg vil være meget, meget tynd på meget, meget kort tid. Jeg vil være meget, meget rig på meget, meget kort tid. Jeg vil have verdensfred på meget, meget kort tid. Så det får os til at sætte nogle totalt urealistiske mål, og vi går alligevel efter dem. Og jeg ved ikke, hvorfor. Ja. Det må være, fordi vi bliver fristet. Men har du forsket i det? Jeg har forsket, ja. Selvfølgelig. Ja. Altså, den ene del af det, og det er jo lige præcis det, du siger, og det, som de kan, sådan nogen som Tony Robbins og hende, who shall remain nameless. den navnløse danske kvinde, som vil have 500.000 for et kursus. Men altså den ene, det er jo det der, det er jo ren og skær reklamepsykologi. Altså vi kommer simpelthen til at tro, at vi kan ikke leve uden de her fixes. Ja. Og det er jo fordi, vi går og på et eller andet sted er utilfredse, mangler noget, gerne vil noget mere eller noget andet. Ikke? Og det er jo også, altså hele tiden skal være bedre og, hvad hedder det, flottere, tyndere, hvad ved jeg. Og så kommer vi simpelthen til at tro med de her notching folk, altså hvor man bliver ledt lige så langsomt ind i et eller andet, hvor man simpelthen ikke kan leve uden det her produkt. Så er det svaret på alle ens problemer. Og hvorfor det så ikke virker, jamen det er jo fordi, at det er som at tisse i bukserne, kan man sige, man kommer ikke ned i det, der er det grundlæggende. Det som er de virkelige problemer. Altså, hvis man kan tale om et problem. Altså, men man det kan man da godt, eller indenfor. Udfordringer, ja, eller ting, man gerne vil forbedre, man kommer ikke... Ja, man kommer ikke ned til roden af det, fordi det kan de mennesker måske slet ikke hjælpe med i virkeligheden. Nej. Så hvis man skal ændre noget, så er det jo bare det lange, seje træk, man skal have. Men det er der ikke nogen af os, der orker, og derfor så kaster vi os over de her quick fixes. Nå, jamen, så, det er meget, altså det er jo meget sjovt, ikke? Altså det der quick fixer, jeg synes jo, og det tror jeg, de fleste vil, uden at det skal handle om vægt på den måde, så vil jeg bare sige, at det er jo en af dem, som jeg tror rigtig mange mennesker kender, og hvor vi ved det godt, vi har hørt 100 gange, vores uddannede hjerne ved godt, det er det lange sejtræk, det er kostomlægning, der er ikke, altså alle, der har studeret det her, de ved, at hvis mennesker skal tabe sig, så er det et langt sejt træk, og så er noget af det sværeste det, at vi lige holder det bagefter. Det ved alle. Det ved man præcis. Også. Altså, det ved man. Hvis man overhovedet nogensinde har været på kur, så ved man godt det, for man har hørt det. Og alligevel, så tror man, og jeg er også mig i den her sammenhæng, i en alder af 52, så håber man, at det var ikke rigtigt. Fordi den anden del af ens hjerne tænker, det gider jeg ikke. Det er kedeligt. Nej. Det er da kedeligt at tabe sig, hvis man vejer 100 kilo for meget, sådan som mig. Så det er kedeligt kun at tabe sig 500 gram om ugen. Det føles det som om, man tænker... Det går hurtigt. Der er jo ikke... Så det er bare... Det altså, bare man tænker, prøv at høre, det er jo om 2 måneder, jeg skal til den der fest, hvor jeg gerne vil være helt tynd. Ja, det er rigtigt. Altså, og det er sjovt, fordi nu når vi så bruger det der væk, så tænker man, så er det så kun det her. Men det er det jo ikke. Altså, jeg har for eksempel... eller jeg havde... En veninde, en bekendt, som jeg så ikke har mere, fordi hun ligesom trak sig, og det skal hun da også have lov til. Men, og jeg har en teori om, hvorfor hun gjorde det. Fordi der var ingen, der var uvenner, og vi blev ikke sure på hinanden. Men hun var sådan en, og er sikkert stadigvæk, sådan en, der går til alt. Altså hun er på kursus hele tiden. Og det er hele tiden sådan noget, at blive bedre, sjovere, alt muligt. Jeg lærte hende at kende, fordi hun var til et af mine foredrag, og tænkte, så var livet fyldt med humor, hvis bare hun lige havde været til et foredrag med mig. Mm. Og det er naturligvis også sådan, det er. Men hun var også på kursus med Chris McDonald, så kunne hun lære noget om at sove og vågne og gå og alt sådan noget.
Og så var hun på kursus med nogle andre, og hun var konstant på kursus, og hun var konstant ude at høre nogen. Og hun havde hele tiden et liv, hun ikke brød sig om, og der blev intet ændret. Altså som i ingen ting ændrede sig. Og hun blev bare ved med at tage på kurser og prøve at få andre jobs og prøve alt muligt. Hele tiden. Og på et tidspunkt talte jeg med hende om det og sagde, altså det kan godt være, at du... Altså det kan godt være, svaret ikke er et nyt kursus. Det kan være, svaret er at begynde at bruge måske et af de kurser, du så har været på. Og så give det noget tid. Ja, sagde, det kan også godt være, du ret i det. Og så tog hun på et nyt kursus. Og jeg tror, at... Og det er derfor, jeg siger, jeg tror, at når det gled ud... jeg tror, at når vores relation gled ud, så tror jeg, det var, fordi hun ikke brød sig om, at jeg stod der og var vidne til, at der ikke var sket en brik. At der ikke sker noget. At der ikke sker noget. Men det kender jeg. Altså, jeg har også en god ven, som faktisk i alle de år, vi har kendt hinanden, altid siger, altid er utilfreds med job, med vægt. Altså, og sådan nogle ting, alle mulige, altså med økonomi, altid er han utilfreds. Og siger, når vi mødes, altid, nu skal der ske noget drastisk. Og faktisk, så er det jo lige præcis det, der ikke skal. Der skal jo ikke ske noget drastisk. Der skal ske noget grundlæggende, og der skal ske noget lige så langsomt. Det er det, der er det svære ved det. Ja, og, det er rigtigt. Og der har jeg været inde og kigge på noget, som jeg tror, du kender, som hedder Atomic Habits mikrovaner. Yes. Yes, you know. I know, James Clear. Yes, og det synes jeg faktisk var meget interessant. Det der med, at man skal ændre de helt små ting. Og jeg ved, du har også havde et kursus om det her i... I sommers omkring... du havde kursus, som folk kunne købe. Det var mere sådan en... quick fix. Ja, du havde et quick fix. hvad hedder det? Men jo faktisk sådan det der med, at man skal faktisk ændre tingene i det små, og tage fat i de helt små ting, for at lave de store ændringer. Ja. Han foreslog på et tidspunkt, og det synes jeg var et godt eksempel, fordi det tror jeg også er noget, alle kender, eller mange kender, den der med, nu skal jeg også i gang med at dyrke motion, og så får de ikke rigtig gjort det alligevel. Og det er der også nogen, der gør, men alligevel. Men jeg tror, der er mange, der har, det ved jeg, at det er det, hvad hedder det, fitnesscenterne lever af. Ja. Det er alle dem, der melder sig ind, og så alligevel ikke rigtig får det brugt. Det er faktisk det, at de henter deres... deres overskud. Så tak til dem, ikke? Men i hvert fald så siger James her, nu skal jeg jo ikke være på fornavn med ham, kun James Clear, så det glider alt for meget name-dropping-agtigt. Han siger det der med, at hvis man for eksempel, og det har jeg da bragt videre, hvis man for eksempel beslutter for at tænke, at jeg vil simpelthen gerne tage nogle armbøjninger hver dag, i stedet for at sige, jeg skal tage 100 armbøjninger om morgenen, så siger man, hver gang jeg har løst en eller anden opgave, så hopper jeg lige ned på gulvet og tager en armbøjning. Ja. Og så ender det jo med at være ret mange armbøjninger. Og hvis man ender med at sige, jeg tager lige en armbøjning, og så kan det være, at man næste gang siger, jeg tager lige to armbøjninger. Ja. Og så kan det være, at man bygger op. Og det er det, hele det her går ud på. Det går ud på, det er derfor, det hedder Atomic Habits. De er jo meget, meget små atomer. Ja. Og det går jo simpelthen ud på, at man virkelig, virkelig går helt ned i det små for at bygge de der nye vaner. Men jeg synes, det er rigtig svært. Fordi for eksempel så har jeg fået af min fysioterapeut sådan nogle øvelser, jeg skal lave. Ikke? Og jeg ved, jeg skal lave dem. Jeg ved, jeg har brug for at lave dem. Og jeg ved, at det vil være rigtig, rigtig godt for mig at lave dem. Og jeg får dem ikke. Så hvordan får man så lavet de øvelser? Jamen, du har jo kigget på det, så kom med det. Jamen altså, jamen, han siger, at det skal være, han siger lidt det, du siger, ikke? Altså, det er, at man skal gøre det nemt. Altså, det skal være lige for. Og det er jo også det, du siger med de armbøjninger der, ikke? Det er nemmere at bare tage en, hver gang man har gjort et eller andet, ikke? Ej, må jeg ikke lige sige noget? Må jeg ikke lige skyde noget ind her? Det er bare fordi, jeg har en god veninde, som er glaspuster, men som også er skolelærer.
Og hun har med børn, der har udfordringer at gøre, og hun er simpelthen det sjoveste. Hun er sådan rigtig quirky. Hun er det sjoveste og det mest vidunderlige menneske, jeg ville ønske. Hvis jeg havde et barn, så ville jeg synes, de skulle have hende i skolen. Hun fortalte mig under det under det her corona på et eller andet tidspunkt, men det var jo tidligere nu. Der fortalte hun mig, at hun havde lavet noget med sine børn, der hed KDP-modellen. KDP-modellen. Ja. Og det helt sjove er, at hun havde præsenteret den på en forældrekonstellation og sådan noget, hvor der sad psykologer og alt muligt med. Og de sad bare nikket og skrev KDP-modellen ned, og hun sagde, at det var så sjovt, for der var ingen af dem, der ville indrømme, de ikke anede, hvad det var. Altså, det var sådan et kejserens nye klæder. KDP-modellen, det er noget, hun selv har opfundet. Nå, og hvad og det lyder bare meget fedt. KDP-modellen, og det går simpelthen ud på, at når børnene siger et eller andet, som de enten er blevet kede af, eller som de er bange for, eller sådan noget, så tester de det lige med, kan det passe? KDP. KDP, kan det passe, modellen? Og, det, og der tænker jeg bare, at KDP-modellen kunne måske også bruges næste gang, man møder, tab dig 100 kilo på 2 dage, blive meget, meget rig på en måned, selv for millioner og milliarder, kom i god form med et lille bitte trick, altså hvad der nu kan være, mist alle dine rynker, selvom du er 80, eller altså alt muligt. Der kunne man simpelthen godt lige bruge min meget gode venindes KDP-model, og lige sætte den der fornuftige del af hjernen til, inden man melder sig til det kursus og betaler nogle penge for det, så stille lige spørgsmålet, kan det passe? Ja. Tænker jeg. Men det er Så det kunne være det første, man gør i forhold til det der med quick fixes, det var at stille sig selv spørgsmålet, kan det passe? Ja. og når man så har fundet ud af, at det kan det som regel ikke, så kan man gå over til Atomic Habits. Ja, og så sige, hvad er det, jeg gerne vil ændre? Og så gøre det stille og roligt på den rigtige måde. Og så er det, han siger hvad? Og det skal du lige remse op for os. Mm, han siger, at for det første, så skal det... Altså, når det er, man sætter sig et eller andet mål, man vil gerne tabe sig 20 kilo, eller man vil gerne spise mindre, man vil gerne spise sig mindre slik. Jeg må ikke spise noget slik, aldrig nogensinde mere. Så er det... altså. Det, der så sker, det er, at når det bliver hårdt, og når det bliver svært, så er det jo, man falder i. Og så falder man altid, man vil altid falde ned til det der det minimum af det mål, man har sat. Altså på en eller anden måde, ikke? Så hvis man har sagt, jeg vil gerne spise mere grøntsager, så har man været for uspecifik. Fordi at så spiser man en ært, og så har man ligesom været der. Det vil være sådan, man vil gøre. Ja. Når det bliver hårdt, ikke? Så derfor så skal man være mere, altså man skal være tydelig. Man skal være mere sådan, hvad er det, man gerne vil ændre? Man skal være specifik. Ja. Og jeg synes, det giver bestemt mening, og jeg synes også, det er jo den gamle sang, vil jeg så sige. Den der, at trods alt, det skal de da have, hvor min konsulentverden. Det er jo det, der hedder at sætte målbare mål. Ja, og det er jo fordi, og når man skal sætte målbare mål, vi kan jo godt have, at man gør det, og jeg går tit grin med det osv. Men det er bare det, at hvis man beslutter sig for at spise flere grøntsager, så er det simpelthen vanskeligt at måle, fordi netop hvad er flere, og hvornår er nok og sådan noget. Hvis man beslutter sig for at spise 3 gulerødder om dagen, så er det så ekstremt målbart, man kan sige, det gjorde du ikke, du spiste kun 2 i dag. Nå, det var da ikke så godt, du må spise en mere. Eller jeg skal spise mindst 1 hel grøntsag til alle måltider. Det er meget målbart, ikke? Ja, hvis det er sådan noget der. Ja, ja. Nemlig. Ligesom de der armbøjninger, de er meget målbare. Ja, præcis. Og det er simpelthen det, fordi det andet, det bliver for, når det bliver for fluffy, så er det, man falder i. Og så siger han med, hvad? Ja, så siger han noget med, at det skal være, altså, det skal være attraktivt. Og det skal det være på den måde, at nogle gange, så skal man ikke gøre tingene alene. Altså, der skal ligesom være noget, der nogen, der kan hjælpe en, nogen, der kan støtte en. Det er det, han mener. Så måske er det noget, man skal gøre i en gruppe, måske skal man aftale det med sin partner. I don't know. Men altså, det der med, at man har nogen, man kan snakke med det om. Ja. Det, man har gang i. Og det kender jeg i hvert fald fra mig selv. Jeg gør tit tingene sådan alene, hvis jeg beslutter mig for, at nu skal jeg tabe mig igen. Så er det tit noget, jeg sådan kaster mig ud i selv. Og det er måske en ny vej for mig at finde en gruppe, en støttegruppe.
Nå. Ja, det kommer jo af, hvordan man har det, vil jeg, så det vil jeg dog også tro. Nå, hvad så mere? Så siger han. Og så er der den her, som vi har snakket om, det her med, at det skal være nemt, altså at det skal være baby steps, altså man skal ikke slå for stort brød op. Og så er der noget med, at det skal også være noget, altså det skal være tilfredsstillende, man skal kunne se en belønning i det. Det kan jo være, at man kan mærke, at man får det bedre, men det kan også være, at der er en konkret belønning. Og det sjove er jo bare, at man kan jo også, vil jeg bare sige, få belønning alene i det at overholde en ny vane, hvor man tænker, jeg ved, præcis, at med den her vane bevæger jeg mig i en sundere retning. Det kan jo være, at man siger, jeg vil ud og gå en omgang om mit hus, hvis man bor i sådan et, eller min husblok, så kommer man jo til at gå længere, det er jo hårdt. Men altså, jeg vil ud og gå en omgang om mit hus hver morgen, inden jeg går nogen steder, eller inden jeg gør et eller andet. Og hvis det er helt nede på det der niveau, så kan man jo samtidig med, at man tænker, det er jo ingenting. Men samtidig så må man jo alligevel sige, belønningen er jo det, at man tænker, et, jeg gjorde det. Yes, jeg er sådan en, der har selvdisciplin, og jeg er god. Ja. Altså man ændrer simpelthen på sit selvbillede. Og nummer to, så ved man godt, at en lille smule er bedre end ingenting. Det vil sige, alt hvad man gør i retning af at gøre sig sundere, gladere, sjovere, fredeligere, whatever. Altså alt, man gør i den der retning, er bedre. Alting er bedre end ingenting. Ja. Nå, men altså, vi er faktisk ved at nå til vejs ende, og det, vi kan jo godt ende på den on that note, og sige, alting er bedre end ingenting. Alting er bedre end ingenting. Ja, så derfor anbefaler vi, at man i stedet for at hoppe på et quick fix, der er to ting. Næste gang I møder sådan en på 2 dage, kan du et eller andet, du godt kunne tænke dig, så brug lige KDP-modellen og sige, kan det passe? Og når I så har fundet ud af, at det kan det selvfølgelig ikke, så overvej, om det var værd at begynde en lille atomic habit i den retning. Ja, præcis. Jeg synes, det lyder meget, meget smukt. Det er så smukt. Det er sådan, det er. Det var det for denne gang, og så ses vi næste gang, du og jeg, i mere live-udgave. Det er så fint. Det er godt. Hej.